Ja, det er ikke okay, blive nær hende. Det er sukkerfri naturlig is. I dag der skal vi fortælle vilde historier. Vilde historier? Ja. Ved du, hvad forskel? Nej, det ved du ikke, men du ved, hvad ligheden det er mellem en elpære og en tissemand. Det bipper jeg ud. Ved du ikke, hvad det er? Og min far, han starter. Det er stearinlys. Wow. Og min far, han starter. Far, fortæl. Jeg har lige fortalt en historie. Nej, en vild historie om, hvad der en gang, hvor du kom til skade. For satan. Det var dengang, jeg var i ude på pampassen, hvor vi klogte træ og skulle fange vilde løver. Så mistede jeg en finger, fordi jeg lige skulle have samlet noget af her. Ah, det er løgn, det der. Det er ikke løgn. Det der, du sagde, du hakket den af med en øks. Ja, jeg blev gjort også ude på pampassen. Ja, okay. Ja, det er sgu en vild historie, den der. Ja, det er den her. Jeg klatrede op i tre, helt op, helt om toppen. Okay. For jeg til æren. Ja. Jeg til æren? Det var fandme dumt. Har du nogensinde haft til æren op i bukserben? Nej. Nej, for så stor er de nødder, ikke? Og så, da jeg kom op i træet, ja. Så var der kun fuglerede. Og det? Der var ikke en skid i. Jeg tænkte, fuck, jeg skal ned, ellers kom den der fucking fugl. Fucking angreb mig, fucking voldtager mig. Okay, det lyder ikke godt. Nej. Så kravlede jeg ned, fucking glat. Det har jeg engang prøvet at se en tissemyre, der prøver på at voldtage en elefant. Så det var faktisk vildt. Stille. Og så løb den her elefant her og gemte sig bagved et træ. Og dengang den så stod der og kiggede, så blev den pisse bange, fordi den så en lille hvid mus. Ja, og så den der gren, jeg står på, ikke? Den er mega glat, så glider jeg, og den flækker op. Så er der en gren lige op i jorden, ikke? Det gjorde hun også i går. Lige op i jorden. Så min røv, den landede lige ovenpå den. Hvad skete der med pinden? Ikke noget. Fy for satan. Det var nærmere det, der skete med min røv. Ja. Det gjorde jeg ondt. Ja. Så er det dig, far. Nej, jeg skal på det der. Nej, du skal fortælle en historie. Det har jeg lige fortalt. Nej, en vild en. Hvad der skete med dig, når du kommer til skade? En vild en. En rigtig vild en. Ikke sådan noget der, far. Nå, når du kommer til skade. Nå. Jamen, jeg kan huske... det var en gang, at jeg var ved at lave en hesteboks. Så skulle jeg skære med vingesliber. Og så sprang klingen ind i benet på mig. Og så dengang jeg... Nej, det var da mærkeligt. Pia, ikke prøv det derhjemme. Så begyndte det bare at bløde helt vildt. Så gummistjolet var helt fyldt med blod, og så måtte jeg ned på sygehuset. Og den vingeslige klinge ud af benet. Og have sygt åsting. Og skal vi ikke lige sige, at de ikke skal prøve det derhjemme? Og det er en dum idé. Totalt dum idé. At bruge en vingeslipper. Selvom du har godt forstand på det. Jeg har meget forstand på vingesliver. Men... Pas på. Pas på alligevel derude. Og hvis det er Niklas? Ja. Så kan han især passe på. Så er det min tur. Jeg skar salami. Som en stor rød en. Ja. Er du sikker på, at den er rød? Og så... Så skal jeg lige ned, så rammer jeg min tommelfinger, lige op, her. Fy for satan, det var altså ikke godt. Så skal jeg sådan her, så kommer kniven bare lige. Mm. Så kom min, altså Tia, kan du huske hende vi havde ude ved, hvad hedder, gamle kongerøj? Ja. Så kommer hun ud, fordi jeg skriger jo. Mm. Så kommer hun ud, så bliver hun sådan fattig med ben. Pas lige på. Hvor? Det er en kæmpe krigsgade. En kæmpe forbrænding her. Så skal du falde med at passe på, ikke? Ikke vis mig nu, far. Jeg var faktisk lige på. Det er altså farligt, for det er altså min tur. Se, kæmpe forbrænding. Det er sgu da ikke din tur endnu. Satan, det er ikke din tur. Så, så vi kan ikke køre. Så går vi. Og går og går. Ja, det her er så sjovt for tit. Ja, fuck dig. Det har jeg. Så jeg skal ses. Og så skal jeg fem stikkes. Tid stille. Du skal ikke sige det med nåle. Nej. Nåle? Nej. Der er tre slags. Der er den grønne, der er den røde og der er den blå. Nej. Og så, ja, så skal jeg synes, så kommer jeg hjem. Ja, så er jeg fucking træt.
Nej. Det er dig nu. Nej, jeg har fået mavepine nu. Jamen, det er din sorterer. Jeg tror, jeg har nogle indre organer, der ikke kan tåle den lige historie. Skynd dig at slukke for det der skræmmel. Nej! Jo, far, du skal fortælle en historie. Nej, nej, ikke mere. Ikke mere. Slut. Nej, vi skal sgu ikke slut. For vi skal sgu ikke slut. Jeg kan huske, det var en gang, jeg var ude at fiske. Ja. Der fangte jeg bare sådan en haj her. Det er sgu ikke en haj. Den var så stor her. Nej, den var ej. Jo. Det sagde hun i går. Og dengang, at jeg så fik den fileret op, så var der kun lige en mundfuld på begge sider. Fordi den var jo ikke sådan, det her. Det sagde hun i går. Ikke så jeg tror, jeg lige ved, hvad han mener med det der. Nå. Ja. Ja, så er det godt, du bor i Vejle. Ikke også? Jeg har en vild stor... Og hvad er ligheden så mellem Vejle, og Kolding, Fjordbroen, og Kolding, og så et par G-stangs trusser? De ligner begge to et par G-stangs trusser. De er gået igennem Bredballe, begge to, og så dækker de kun trekantsområdet. Jeg har en vild historie. Ramte jeg ikke? Nej. Jeg lyder hende så med en grim stripper. Far. Har du så set en grim stripper? Nej, og en... og en mega, en, altså en grim, rig stripper, og, eller en mega pæn, fattig pige med ligheden. Okay. De er begge to piger. Nå, for søren. Du ser på det, den ene er ikke sådan en ladyboy. Nej, men jeg ved jo, at de begge to er. Ja. Så dig. Det går jo ikke. Nå, det var vist alt for den her video. Håber I vil se med næste gang. Vi ses næste søndag, når Emil han falder i vandet, når vi vil fange en ny blåhval. Nå, ti stille. Hej.